Ja, hjertelig velkommen til Allingåbro. De næste par minutter vil Søren og jeg fortælle dig lidt om, hvad Allingåbro har at byde på. Og ikke mindst, hvilket dejligt sted det er at bo. I Allingåbro er vi ca. 2.000 indbyggere, der bor midt i den skønne natur på Djursland. Her er plads til alle i en by, hvor vi har et godt sammenhold og trygge rammer for både børn og voksne. Djursland rimer på skøn dansk natur. I Allingåbro betyder det blandt andet en å med perfekte forhold til kano, kajak og lystfiskeri. Ja, det er så en af de små hyggelige steder, vi har her i Allingåbro. Lunden. Du kan vælge at starte i Sjælebro. Der er en 18 km tur hele vejen ned ad åen. Vi er så privilegerede, vi har shelter her. Der er flere overnatningssteder på ruten. Du kan fortsætte helt ud i Randers Fjord, og så fortsætte til Sverige, hvis det er det, man ønsker sig. Lige nu der er det ikke sæsonen for de store ture, men når sommeren kommer, så kommer kanoerne også til Allingåbro. Udover åen er der også store vidder med flade marker og hyggelige skove. Byen ligger tæt på stranden, men også tæt på både Randers og Aarhus. Her fra Allingåbro, der kan vi række Randers den der vej på rimelig kort tid. Vi har IKEA i Aarhus i den retning der på en halv time. E45 inden for 15 minutter. Aarhus Lufthavn, hvis man nu ønsker at komme ud, hvor der er lidt varmt, så er det en halv time i den retning der. Djurs Sommerland, inden for 20 minutter, der er I ude til de herlige forlystelser. Fjellerup Strand, 20 minutter, så er I ude på det herligste sted, når sommeren den huserer her på Djursland. Det må da være rasende dyrt at bo så tæt på Aarhus og Randers, tænker du? Nej, faktisk ikke. For her får du nemt et skønt hus på 140 kvadratmeter til ca. 1 million kroner. Eller en byggegrund på ca. 900 kvadratmeter til kun 200.000 kroner. Med i prisen får du en børneby, hvor der er tæt sammenhæng mellem dagpleje, vuggestue, børnehave, SFO og skole. Det sikrer børnene trygge rammer fra starten. Faktisk er Allingåbro skole den skole, der bedst trives på det nordlige Djursland. Og en nylig national måling har vist, at skolen er blandt landets bedste til at bekæmpe mobning. Efter skoletid er der en masse muligheder for både børn og voksne. Ungdomsskolen i denne del af kommunen ligger i Allingåbro, og den lokale skaterhal er også et samlingspunkt for både børn og unge. Derudover er der en lang række meget aktive foreninger. Vi har gymnastik, vi har tennis, vi har cykelklub, vi har badminton, vi har fitness, der er goddag med også en motorcykelklub, og så er der en løbeklub, der er håndbold, der er spejder, der er hundeskole, og så er der fodbold, line dance og skydning. Og Søren kunne blive ved. Han kunne også nævne golfklubben. Her er plads til alle. Også dem, som måske ikke får den i hul første gang. Eller anden gang. Og sådan. Det lokale erhvervsliv. Ja, sådan lidt er der også i Allingåbro. Noget helt særligt er den måde, de hjælper hinanden, og ikke mindst nytilkommende på. Vil du have den med bolle på? Det er det, hvad man har. Så kan jeg tage en af det andet udvalg. Hvad er jeg tænkte på? Skal vi ikke ses ned i hallen senere? Der er noget med noget håndbold. Ja, dejlige damer. Ved du hvad, vi ses. Det er lige noget for os. Hej. Hej. For sådan er det i Allingåbro. Det vigtigste er sammenholdet. I Allingåbro står alle sammen. Sammen om at skabe et godt, trygt og aktivt sted at leve, drive forretning og ikke mindst bo. Vi ses i Allingåbro.